Velkommen. Denne vej. Hej, jeg slår sig ikke. Velkommen til denne uges afsnit om græske fortællinger. I dag fortsætter vi vores kavalkade om Ødipus. Se med her. Svaret her. Mennesket. Jeg kroner dig nu, kong Ødipus af Theben. Yes! Min kone. Det er længe siden. Du er så dejlig. Så sig mig lige, er du gift med min søster, Hvordan skulle jeg kunne svare nej til det? og I styrer landet sammen, Hun får, hvad hun vil have. og jeg vil jeres ligemand? Det er præcis derfor, at jeg synes, at du er falsk. Hvis du nu lige tænker dig om, hvorfor tror du så, at nogen vil være konge, hvis de har den samme magt som en? Du sørger for, at jeg lever godt, og hvis jeg var konge, så skulle jeg bebyrdes. Men jeg ønsker at have en konges magt. Nå ja, sgu da rigtigt. Jeg har den allerede i forvejen, og jeg slipper for dine pligter. Jeg er ikke så dum, som du tror. Jeg ønsker mig kun det, jeg kan bruge. Og jeg nyder den respekt, som befolkningen giver mig, når de kommer med en bøn til dig, som jeg videregiver. Jeg ønsker på ingen måde at bytte plads med dig. Og en mand med gode intentioner kan ikke gøre noget galt. Jeg er ikke så meget for dumme mennesker. Og hvis du ikke tror på mig, kan du spørge oraklet selv. Og siger oraklet så, at jeg er en forræder, så slå mig da ihjel. Giv mig dobbeltstraf, hvis du vil. Men du skal ikke sige, at jeg er skyldig uden beviser. Opfører man sig dårligt over for en god ven, som er selv den værste. Den gode ven kan nemlig være skjult i mange år, mens den onde kan vise sig i løbet af en dag. Godt ord der. Altså, når min forfølger arbejder så hurtigt, må jeg selv arbejde hurtigere. For hvis jeg tøver, så er hans planer lykkedes, mens mine vil falde til jorden. Det her konkluderer så det spændende afsnit af Ødipus. Men bliv på kanalen, fordi om lidt er der nyheder. Kæft, Philip. Bruger vi? Ja, men hvis Philip holder kæft. Han sidder og griner mig. Han sidder og viser Han sidder og trykker op. Nej, det gør jeg ikke. Det gør jeg fandme ikke. Jeg kalder du mig for en skøge, eller hvad?
Vi har det på film. Meget små underbukser, jeg på i dag. Det er meget dumt. Hvorfor har du sokker på? Sig hej til klassen, Sebastian. Hej, 3W. Hvis du lige tænker dig om, hvorfor tror du, at jeg vil være konge? Når man... Satans! Okay, så får vi alle sammen 1.200, så får jeg selv 1.400. Godt. Jo, 400. Så du det sok der? Styrelse. Jeg vil lige så godt lide pausen lige lidt. Sådan. Og siger Orakel så, at jeg er en forræder, så slår mig dig ihjel. Eller giv mig dobbeltstraf. Men du skal ikke sige, at jeg er uskyldig. Nej. Du kan også... Nej, lige sådan en rør. Mig? Ja. Hvad så skal jeg lyde Men undskyld mig. Du Skulle du ikke krones? Skulle du ikke krones? Jo, jeg skulle. Skal jeg gøre det? Krone det, så kroner jeg dig som min mand. Du skal gøre sådan noget lige her. Kong Ødipus. Ja, det var rart. Ja. Fordi du gælling. Hvad så havt du? Hvad? Du lige på en penis der? Ja, den hånd! Hvor vil kold? Kolde hænder! Kolde hænder! Åh, der var lige glad. Kolde hænder! Kolde hænder! Fjern dig! Jeg slår ikke på bier. Sygt ubehageligt det der. Sygt du skal gøre det. Og dig, Philip. Nej, der kan ikke op i røven på mig. Jeg tror, det var helt op. Du føler selv om det. Kæft. Det skal ikke skide sjovt det der. Ej, det er sjovt, det er det. Og action! Jeg kroner dig nu! Kong Ødipus af Theben! Altså... Det er så dejligt, min kone. Hvad skal det føre til det her? Jeg forstår ikke. Hvor langt går scenen nu? Hvad er det? Det var bare... Er der andet? Eller? Hvis jeg tøger, så er hans planer lykkedes, mens mine vil falde til jorden. Kan man ikke se min nippel?